Kim Magnussen, formand for Filmakademiet. Velkommen til. Tak. Hvad er det for et filmår, vi har set i år? Jamen, det er jo det mest fantastiske filmår. Altså, det er jo record-breaking, som man siger. Jeg tror, det er det næste, der står nogensinde i Danmarks historie i forhold til antallet solgte billetter. Både i alt og til danske film. Ja, vi har været 4,2 millioner, vi nåede op på til de danske film. 4,2, tror jeg, det var, ja. Og hvad, du er jo filmproducent og er jo en meget stor, hvad skal man sige, aktie i hele branchen, fordi du er formand her og talsmand og flere forskellige ting. Hvad gør I for at fastholde sådan en succes? Hvad har I af planer? Jamen, jeg ved det ikke. Det er jo ikke noget med planer, fordi det er jo sådan noget, der bare sker. Men det er jo vildt, at man kan tænke på, at det er 20 år nu, at der er gået med at den ene succes efter den anden. Så har det været de etablerede filmskabere, som nogle gange har ligesom trukket kortene hjem. Og så andre år har det jo været helt nye talenter, som har braget igennem priser på festivaler og nogle gange også store publikumssucceser. Så det er jo ret fantastisk, at dansk film igen og igen kan blive ved med at være så markant i den danske bevidsthed. Og Kim, hvad har overrasket dig? Er der nogle af titlerne, hvor du har tænkt, okay, den her har fandme klaret sig bedre, end nogen kunne have håbet på? Jamen, altså, jeg vil sige, der var mange, der har sagt, at det ligesom skulle blive et rigtig, rigtig stort år, hvilket det så også blev. Men det var også mange lidt færre film, der måske klarede sig bedre. Og så var der nogen, der ligesom desværre ikke helt fik så meget, som de skulle. Men altså, der har jo været nogen... Jeg synes jo, det er fantastisk at se, at både smalle film har fået store publikummer. Og så er der nogle af de, kan man sige, lidt mere populære film, som måske ikke har fået helt lige så mange, som man havde håbet på og forventet til at starte med. Du har selv haft en film ude i år, Mænd og Høns, og den er jo også gået glimrende. I har også solgt et godt stykke over 300.000. Hvad endte den på helt præcis? 370, tror jeg. Vi var den næststørste danske film i år. Er det gået, som du havde forventet? Altså, vi havde den estimeret til 350, så vi fik jo lidt mere, end det var beregnet. Men det er klart, at vi havde en fantastisk flot åbningsweekend, som man siger. Så lige der som filmproducent, der drømte man jo om, at man skulle op over 400, og måske helt op på de magiske 500.000, men det kom vi ikke. Det er 10 år siden, Anders Thomas Jensen har lavet en film, og du har været med ham på hele rejsen. Hvad er der sket med ham, altså siden sidst, var lige ved at sige, som var Adam Sæbler i 2005, ikke? Jamen altså, som jeg har sagt mange gange, og som vi har talt om mange gange, så fik han 4 børn over 10 år. Og det gør bare, at når man instruerer en film, der er man væk 1,5-2 år for en familie, på den ene eller den anden måde. Så det har jeg ikke rigtig kunne lade sig gøre. Hvorimod, så kunne han jo sidde og skrive for Susanne Bier, Christian Levering, Lone Scherfi, og alle de andre, han har skrevet for i de 10 år. Så det er jo ikke, fordi han ikke har arbejdet. Han har jo bare været væk fra instruktørstolen. Men det håber vi på nu, at han også snart er tilbage på den igen. Præcis, han skal ikke holde lige så langt. Nej, det skal han ikke. Kim, tak skal du have, og vi håber, at vi kan snakke med dig lidt senere, lige at tale om, hvordan det hele er gået. Ikke? Ja. Så have et rigtig godt show.